Og Kasper, det var på et hængende hår i noget i DM-finalen i dag. Hvordan ser du jeres løb? Ja, som du siger, så var det på et hængende hår 700-del. Ja, men jeg vil sige, at det her løb det var lidt under vores niveau. Vi kommer faktisk meget godt ud af hullet, men de midterste 1000, der halter vi sgu lidt efter. Og så bliver det en kamp om bare at komme med i finalen. Heldigvis så trækker vi det længste strå ud i forhold til Polen, som vi slår med 700-del. Så det vigtigste lige nu er, at vi er i finalen, så kan jo alting ske i morgen. Nu skal vi jo selvfølgelig lige hjem og slappe lidt af og lade det her løb bundfælde lidt, og så skal vi... Jeg forbereder det allerede i morgen. Det, der er jo ikke normalt, at det plejer at være en dags mellemrum, men nu er det allerede igen. I morgen skal vi i ilden, så hjem og slappe af, og så tænke på lidt på noget andet, og så ellers stille og roligt forberede os, som vi altid gør. Og hvordan skal I, skal I så give finalen i morgen? Hvad skal taktikken være i forhold til hvordan det gik der? Jamen jeg vil sige, vi skal ikke lave så meget om på taktikken. Vi skal bare måske turde satse lidt mere på de midterste 1000 meter. Altså, vores taktik er sgu, det er ikke den, der fejler noget. Det er mere, at vi lige får det sidste med. Vi kan ikke rigtig gøre så meget andet end det. Og så, når vi kører vores taktik, og vi er friske, så er vi også med helt fremme. Det er, i dag er det 1-2 sekunder, og hvis vi er friske, så kan vi sagtens hente det. Så forventningen til morgen, hvad er det? Jamen, selvfølgelig, hvis man ser løbet af dag, så er vi ikke med fremme, men vi satser selvfølgelig på, at vi er friske, og så er jeg sikker på, at vi er med op omkring medaljerne, og helt guld selvfølgelig.